For my people in the front, in the middle grade section. Altså, jeg skattede lidt, når jeg var lille, og så startede jeg igen, når jeg startede i 7. klasse. Det er snart 2 år siden. Jeg skatede siden 6. klasse, tror jeg, og nu går jeg i 8. Jeg er begyndt, da jeg gik i 5. klasse, og nu går jeg i 7. Jeg kan tage lige forfra. Jeg har skatet i 7 måneder. 2,5 år. This is for the headsets, love in the mix. My people in the front, oh, carbon and spin. Batters in the box. Altså, det er fedt, og der er ikke sådan nogle specielle tider, man skal møde på. Man kan bare gøre det, når man vil. Jeg kan godt lide at skate, fordi at jeg godt kan bare lide det. Der er ikke nogen grund, jeg kan bare godt lide det. Skater hver dag. Jeg synes, det er fedt, fordi at der er ikke sådan en træner eller sådan noget, hvad skal man sige, der siger, hvad man skal lave. Så man er meget fri sådan. Okay. Jeg synes, det er et godt fællesskab. Man får nogle gode venner, og så er det lige værd. Det er Dark Blue, Klostergade 8. Gå derned og køb jer sport. I Afrika så kaldte de mig Big, Good